Mor, hvor er min dansbog henne? Den er i reolen. Okay. Mor, far, hvad er det her? Hvem er det? Det ved jeg ikke. Der står Grete, min lille Emma. Det er en af mine gamle folkeskoleveninder. Hvorfor er hun her? Hvor har du fundet hende? Ude i reolen. Må jeg lige se det? Ja. Er det mig? Ja, det er jo da sent. Tyk du er. Nå, men jeg vil have lært mod dansk. Ja. Var vi ikke af med det billede? Det tror jeg også. Jeg tror du ikke, vi redde den? Jeg har skabt en rigtig lille. Hvor du er? Over til mor. Hvorfor har I ikke fortalt mig det? Hvad mener du? Ja, jeg har en mor, som ikke er min mor. I står og lyver mig lige op i hovedet. Grete er min mor. Nej. Jo, hun er. Hvor ved du det fra? Det har jeg undersøgt, hun er min mor. Nu er hun så på 64, jeg skal derover nu. Jamen, hvis du tager derover, så skal du ikke komme tilbage. Jeg er lige glad. Jamen, ja. Grete Andersen. Jeg kunne fandme med navnet Grete. Mor, jeg tror, du er min mor. Jeg er fandme ikke nogen mor. Vil du have vodka? Nej, tak. Ud! Mor, nej! Jeg er ikke din mor! Mor, nej! Mor, nej! Mor!